Pikke din røv. Hvad så YouTube? Velkommen til den her video om Martins liv, a.k.a. Martin Gaming.dk, a.k.a. Martin et andet, a.k.a. homoen der. Jeg har lavet tøj igen. Jeg gider kraftigt ikke filme en gay. Kan I lide, når jeg selv synger? Nej. Okay. Copyright synger jeg. shit. Skal jeg lave copyright? Jeg handicapper lige din spil. Er det fordi du selv er handicap? Ja. Godt at vide. Jeg er handicap. Fuck, no, Se, filmer jeg ikke godt? Jo. Jeg er bare pisse dårlig. Hallo, jeg er Jeg har problemer med dig. Hallo. Martin, jeg er... Lige se mine spillere, altså. Jeg begyndte i går. De er fucking lort nå. Hvad så YouTube? Vi ses for nu. Jeg håber, jeg kunne lide den video om Martin Gaming.dk, Martin Gaming, a.k.a. homoen hernede. Men husk at skrive en kommentar eller give en like, hvis I kunne lide videoen. Hvis I ikke kunne lide, så giv en dislike. Bare skriv hvorfor. Vi ses YouTube. Vi ses.